Uffe Ellemann Jensen. Jeg er kommet til et hjem her i København, og vi skal snakke lidt om... Jeg tror, vi skal begynde med Island og EU. Du skrev i sidste år, at Island ville blive et vanskeligt land til at få på krogen. Hvad mente du med det? Med det mente jeg, at der er, fornemmer jeg, så stor en mistro i Island til det at gå ind i et forpligtende internationalt samarbejde, at det vil være meget vanskeligt at få Island til at gå med. Det er der nogen, der har misforstået. Misforstået derhen, at jeg synes, at man skulle prøve at fange Island. Det mener jeg slet ikke. Jeg mener tværtimod, at hvis Island kommer med på de forkerte forudsætninger, og derfor bliver besværlig og bliver en bremse, så er det bedst for både Island og for EU, at vi så venter og ser tiden an. Men på Island så har vi en meget hård debat om det hele, og man snakker om forskellige ting. Man snakker om vores selvstændighed, om vores ressourcer. Ja. Tror du, at vi må blive bange for det, at tabe vores ressourcer og vores selvstændighed? Det er jo op til islændingene selv at bedømme det. Diskussionen om ressourcer, det er klart, den er vanskelig. Men der tror jeg, man må gøre sig klart, at hvis man skal have indrømmelser og gunstige tilbud der, så forudsætter det, at man viser i Island, at man ved, hvad man går ind til, og at man ønsker at gå ind i det. Og det er så det andet spørgsmål. Det er det lidt bredere om politisk selvstændighed. Og der ved jeg godt, når man kun har været selvstændig i så forholdsvis kort en historisk periode, som islændinge nu har, så er det noget, man er særlig følsom overfor. Vi andre, vi er blevet sådan lidt mere realistiske. Forstået på den måde, at det, der ligner selvstændighed, ikke altid er selvstændighed. Og sådan at forstå, at man måske får mere ud af at være med i et fællesskab, og indimellem indordne sig under fællesskabets regler, end ved at stå udenfor, og så stå helt alene, når pludselig verden ændrer sig til det vanskeligere. Så det er en meget, meget vanskelig diskussion, den her. Og jeg håber virkelig inderligt, at mine venner i Island, de tager den diskussion, og tager den uhildet, og prøver at se på, hvad er reelt i selvstændighedsdiskussionen. Hvad har vi at tabe, og hvad har vi at vinde? Men du kommer til Island næsten hver sommer, tror jeg. Du har mange venner i Island. Du kender Island, du er en ven af Island. Og hvad er det, du vil råde os til i dette sammenhæng? Det er at gå åbent ind i diskussionen. Lad være med at fortie noget. Altså når jeg ser på den danske diskussion, som den har været i mange, mange år, så har den været plaget af, at man fra starten lagde vægt på de økonomiske gevinster. Fra starten i Danmark, der underspillede man det politiske medansvar, man påtager sig ved at gå ind i en europæisk konstruktion. For man skal huske på, at EU handler først og fremmest om politik, og kun i anden række om økonomi. Det står direkte i Romtraktaten, at formålet det er at sikre freden og friheden i Europa, altså et politisk mål, og midlet til det er at samle de økonomiske kræfter. Så mit råd til islændingene er, tag en grundig diskussion om det politiske. Lad være med kun at se på det her som en mulig økonomisk gevinst i en klam tid. Ja, men nu har vi den økonomiske krise, og vi har ISAVE, og det er forskellige ting, som gør det hele meget mere kompliceret. Ja, det er klart. Det er klart, altså nu skal jeg ikke blande mig i ISAVE-diskussionen, bare sige, at det nu engang følger med at være et ordentligt demokrati. Og nogle af os er jo stadig repræsentative demokratier. Men der hører det jo med, at samfundet påtager sig ansvaret for, hvad man har skabt af problemer over for omverdenen. Så det islændingene foretager sig i den sag, det er jo noget, som vil blive studeret meget, meget nøje af de andre i EU. Ja, du snakker om vores præsident, ikke når du snakker om repræsentativ demokrati. Det ligger mig meget fjernt at blande mig i den islandske politiske diskussion, men jeg studerer med interesse de
tektoniske skift, der sker der. Det er jo sådan en slags politisk ejerfjatlerjøkul, man oplever en gang imellem. Men det skal jeg ikke blande mig i. Det må I selv mundre jer med. Men hvordan synes du, at Island har klaret sig ud af den store krise, som rammede os meget? Altså bortset fra, at en del islændinge har nogle, synes jeg, lidt skæve opfattelser af, at man bare skal skubbe problemerne over på omverdenen, og lidt overdrevne forestillinger om, hvor stor den gæld egentlig er, som man skal dække, så synes jeg egentlig, at Island klarer sig meget godt ud af det. Og jeg er overbevist om, at i løbet af nogle år, så vil der igen være vækst og fremgang i Island. Og det er jo fordi, jeg grundlæggende beundrer meget af den drivkraft, der er i islændinge. Hvordan i alverden skulle man ellers have fået et velstående, sundt demokrati bygget op med alle de geografiske og klimatiske problemer, man møder. Så jeg er fuld af tillid til, at det skal I nok klare, hvis bare I en gang imellem prøver at se virkeligheden lidt mere i øjnene. Ja, men debatten, den er meget barsk, den er meget hård på Island i øjeblikket, den er meget sådan... Det kan jeg godt forstå, fordi Island har jo fået et chok. Ja. Island har jo fået et chok, som få andre lande, altså et sted, der sådan nærmer sig, det er jo Irland. Og hvor du også kan se, at den politiske diskussion i Irland, nu hvor boet skal gøres op efter det, man troede var ved at vokse ind i himlen, og så pludselig ramlede det ned, jamen så kommer der en hård debat. Og der tror jeg, at det bedste, man kan gøre i omverdenen, det er at lade være at blande sig i den. Ja, men er det god tid for at komme ind i EU nu? Fordi EU er på et vis sæt, så er EU er altid i krise, men nu er det en stor krise, når det rammer Grækenland, Spanien, Irland, Portugal, Italien. Jamen ikke bare er EU i en stor intern krise. Nogen vil endda sige en eksistentiel krise. Men du kan sige, at hele den vestlige verden er i en krise for øjeblikket. Og der vil jeg så sige, at i en sådan krisesituation, som kan ramme især dem, der står alene, og måske især dem, der er små, der er det nogle gode ting at komme med ind i et samarbejde. Men det er rigtigt, at EU har en meget, meget besværlig krise. Og den vej, man for øjeblikket diskuterer ud af krisen, det er jo at gøre samarbejdet endnu mere forpligtende. Specielt på den økonomiske politiks område. Større integration. Større integration. Det er noget, Danmark har altid været... Det har vi altid været imod. Ja. Og derfor er Danmark jo ikke med i euroen, hvad der er en vældig, utrolig dum ting. Men okay, det er Danmark så ikke. Men pointen er, at vi opfører os præcis som om vi var med. Så det vil sige, at vi har i virkeligheden en hel del af ulemperne, og ikke nok af fordelene. Ja. Og hvis man laver denne tættere integration, for at beskytte den fælles valuta. Og det er jo noget, der i høj grad er et tysk krav. Fordi tyske skatteydere vil ikke betale for grækere og portugisere og irere, uden at de er sikre på, at de opfører sig fornuftigt. Og det er derfor, du får de diskussioner. Lad mig give dig et eksempel. I Tyskland, der har de jo strammet og sat pensionsalderen op, hvad der er en fornuftig ting, fordi folk bliver ældre og ældre i Europa. Og så sidder de og kigger på, at de grækere, som de altså måtte gå ned og stikke en hel masse penge, de bliver ved med at have lav pensionsalder og gå og hygge sig. Og så siger den tyske skatteyder, det vil jeg ikke betale til. Og derfor er alt det her, det er i høj grad tysk indenrigspolitik. Og det må vi se i øjnene, at sådan ser virkeligheden ud. Og det bliver da vanskeligt for Danmark. Men hvis vi ser på Europa, som udvikler sig til en tysk stat, så er vi alle på randen af Tyskland. Nej, det er du ikke bange på. Det er jeg ikke bange for. Altså i mange år så har mine venner blandt tyske politikere, de har jo brugt et gammelt Thomas Mann-citat. De har sagt, hvis vi vil undgå et tysk Europa, så skal vi skabe et europæisk Tyskland. Og det var så det, de gjorde, da for eksempel euroen blev lavet. Der var det jo et udtryk for, at Tyskland afgav en masse suverænitet. Og meget af det, der ligger nu, det er så, det der diskuteres nu, det er at få forudsætningerne bragt til stede for, at det kan fortsætte. Og det er ikke et tysk
Europa, selvom det i højere grad er Tyskland, der stiller nogle betingelser for at blive ved med at aflevere sin suverænitet. Jeg håber, det lykkes, for det er vigtigt. Euroen, det har også med politik at gøre. Og samtidig med det, så prøver man jo at skabe en stærkere fælles udenrigspolitik i Europa, i EU. Det er en endnu vanskeligere opgave, og der må man sige, at der har vi jo under den seneste krise i de arabiske lande i Nordafrika, der har vi jo virkelig set, hvor tynd is den fælles udenrigspolitik bevæger sig på. Det kommer vi til lidt senere, men du tror da at mere integration, det er den rette vej? Jamen, det er den vej, der vil komme til at gå, og det er den vej, der er nødvendig, hvis du skal kunne bevare en fælles valuta. Da den fælles valuta blev skabt, der lavede man det, der hed en stabilitetspagt, hvor man lovede hinanden, at nu passer vi på. Ikke at have for store underskud på statsfinanserne, ikke at have for meget inflation osv. Der skete desværre det, at der var en række lande, der brød den aftale, blandt dem Tyskland og Frankrig. Og når de store brød den, så var det jo svært at få de små til at følge den. Og derfor begynder man lidt på en frisk nu. Og læg mærke til, det man diskuterer nu, det er ikke en ny traktater, det er en ny pagt. Det er det, man kalder en konkurrenceevnepagt, som man så kan vælge at være med i eller ikke med i. Det er i virkeligheden et Europa i flere hastigheder, som endnu tydeligere tegner sig her. Og der mener jeg, at det kan betale sig for et land som Danmark, og i fremtiden selvfølgelig også Island, at være med. For det vil give en masse fordele. Men fordele får man altså ikke gratis. Man skal betale den pris, der hedder at underkaste sig regler for fornuftig optræden. Det tror jeg, mange ikke vil høre på Island. Ja, det er jeg sikker på. Det er der mange i Danmark, der heller ikke vil høre på. Det er jeg sikker på. Det er klart. Men tror du, at man tvivler selv om euroens fremtid? Altså, jeg har ikke fantasi til at forestille mig, at euroen får lov til at falde ned. Det vil ikke kunne lade sig gøre. Men hvis nu vi tænker sådan et katastrofescenarie, at der er ikke nogen, der vil være med til at opføre sig ordentligt og holde fast på den, så kan det da ske på et tidspunkt, at Tyskland og enkelte andre stærke siger, jamen så kører vi videre uden jer andre, og det bliver en katastrofe for dem, der så falder udenfor. For hvad vil der så ske? Altså prøv at tænke dig den tanke, at for eksempel Grækenland skulle ud af euroen. Så er der nogen, der siger, ja, men så kan de devaluere deres valuta og få kæmpe fordele ud af det. Så enkelt er det ikke. Så enkelt er det ikke i et Europa, hvor ganske mange lande har uhyggelig stor udenlandsk gæld. Det er jo i virkeligheden et af de store basale problemer, vi slås med i Europa i dag. Det er, at en række lande har en uhyggeligt stor ekstern gæld. Så kommer vi til det, som sker i Midtøsten. Libyen, Egypten, Bahrain, Yemen. Det som sker, det er forbavsende, og glædeligt, men det er også farligt. Det kan også være meget farligt. Det kan det da, og når du siger glædeligt, så er det klart, at man finder en hel del af den revolutionsromantik, som jo har præget kommentarerne, hvor er det dejligt, at folket rejser sig imod tyrannerne, og det er det da i princippet også. Men risikoen er jo, og det har vi set i historiens løb ved alle revolutioner, at dem, der ender med at tage magten, det er ikke dem, der har startet revolutionen. Et af de nyeste eksempler, det var jo revolutionen i Iran for en del år siden, hvor middelklassen, den liberale middelklasse, de smed shahen på porten. Men hvem var det, der endte med at tage magten? Ja, det var altså Khomeini og hans præster. Og du kan tage den russiske revolution i sidste århundrede. Det var jo den liberale middelklasse igen, Kerensky og hans folk, som startede revolutionen og smed zaren på porten. Og så var det bolsjevikkerne, der endte med at sætte sig på magten. Og risikoen her er revolutionen æder sine børn. Ja. Det er revolutionen enttäuscht seine Kinder, ja. Og derfor er risikoen her, det er jo, at de, der er bedst organiseret, og de, der er mest brutale, mest skrupelløse, de kan ende med at tage magten. Og det er derfor, man frygter sådan noget som det muslimske broderskab i Egypten for eksempel, og frygter noget af det, vi ser i Yemen for øjeblikket, komme meget stærkt frem. Og
også kan frygte, hvad der vil ske i Libyen på et eller andet tidspunkt, hvis det blodige opgør der holder op. Egypten er jeg ikke så bekymret for, fordi i Egypten der har hæren jo spillet en helt afgørende rolle i mange år som stabiliserende faktor på godt og ondt. På ondt, fordi de har så holdt en Mubarak ved magten, og det har udviklet sig til et meget korruptionspræget, udemokratisk, undertrykkende system. Jeg kunne forestille mig, at det, der sker i Egypten nu, det er, at hæren vil ikke afgive sin magt. Det er også en meget stor økonomisk magt. De sidder på en del af erhvervslivet. Men at de indser, at det er altså nødvendigt at lave reformer, politiske reformer, juridiske reformer, og så får man en ny præsident. Man kunne forestille sig Amr Moussa, den gamle udenrigsminister, der jo har meldt sig nu som præsidentkandidat. Og han vil så stå i spidsen for en del af de reformer, men du vil stadig have et stabilt system, der ikke går ud på eventyr i retning af at afbryde fredstraktat med Israel og den slags. Men det samlede billede, det bliver meget mere kritisk og selvbevidst holdning i forhold til Vesten og i forhold til den mellemøstlige fredsproces. Så det vi ser ske i den arabiske verden, det er igen noget, der, kan du sige, ændrer på magtbalancerne til bagdel for Vesten. Og det er det, du har set globalt i de seneste par år. Der var en, der brugte et meget godt udtryk om det. Det er direktøren for Verdensbanken, Bob Selig. Han sagde, at det vi oplever, det er tektoniske skift i de globale balancer. Og tektoniske skift, det er jo noget, I ved noget om i Island, om nogle steder. Og det er jo det, vi har set. Hvordan den globale finanskrise, den jo førte til, at Vesten, USA, Europa bliver svækket, mens Asien, især Kina, Indien, Latinamerika også, vokser i indflydelse. Og det er det, du kan se alle steder i verden for øjeblikket, at de globale magtstrukturer ændres. Og det er det, der så mest dramatisk er ved at ske lige for øjeblikket i den arabiske verden. Det ændres, og Vesten bliver mere og mere klemt. Men så har vi måske større ustabilitet lige ved siden, ved porten af Europa. Jamen det har vi da. Altså det, der sker i Nordafrika, det er jo noget, der øger presset på det, du kan kalde Europas bløde, fede bu. Hvor vi allerede i en årrække har mærket det pres, der er fra meget unge befolkninger, der har meget arbejdsløshed, som masser på og vil til Europa. Og hvis der kommer ustabilitet der nu, så kan det jo tage fart. Vi har set det med de mange flygtninge fra Tunesien, der tog til Lampedusa, og hvor italienerne skriger om hjælp. Men det her, det kan vi se meget stærkere i de kommende år. Og det, der er udfordringen for Europa, det er jo at prøve at støtte den økonomiske og sociale udvikling i den verden, og gøre det på et tidspunkt, hvor europæerne selv ømmer sig, fordi vi skal til at bringe orden i vores økonomi. Det er virkelig en udfordring i de kommende år. Vi sidder her i Danmark, hvor man er meget optaget, virkelig besat af indvandrerpolitik. Ja. Hele debatten i Danmark er besat af indvandrerpolitik. Det er ikke så galt i dag, som det har været, men det har været slemt. og det har også været slemt derved, at det har skabt et indtryk mange steder af Danmark som et fremmedfjendsk land. Og jeg må indrømme, at en gang imellem opfører vi os også, som om vi er det. Og det er jo frygteligt i en situation, hvor Danmark virkelig har vækstproblemer i fremtiden. Altså vi står jo, hvis du ser OECD's oversigt, så er vi et af de lande, der har udsigt til lavest økonomisk vækst i de kommende år. Vores konkurrenceevne falder. Vi har brug for innovation, dygtige mennesker udefra. Hvad gør vi så? Vi gør det stadig vanskeligere for mennesker fra omverdenen at komme til Danmark. Og de dygtige danskere, vi gerne vil have, kommer hjem igen og sætter gang i tingene. Ja, hvis de har giftet sig med en udlænding, så er det næsten umuligt for dem at komme ind i Danmark. Det er jo vanvittigt. Det er jo vanvittigt, både, synes jeg, ud fra sådan mere humanistiske og ideelle betragtninger, det er knæme også økonomisk vanvittigt. Så jeg må indrømme, jeg har været lidt utilfreds med udviklingen i Danmark i de senere år på det område. Det har jeg så heller ikke lagt skjul på, og det har jeg mistet mange venner på. Nej, man ser det også nu i Sverige, at vi har store partier, som er
fjendtlige imod... Nej, det gør du da ikke, du herregud. Du ser et lille parti i Sverige. Det der Sverigesdemokraterne, hvor jeg synes, de andre svenske partier har været dygtige til at sige, ja, vil vi ikke have noget med at gøre. Nej, Sverige beundrer jeg dig i virkeligheden her. Men her i Danmark har vi... Nej, altså, der er mange danskere, der siger, svenskerne, de er 10 år efter os. Og dem vil jeg gerne irritere altid ved at sige, nej, svenskerne er 10 år foran os. Også på det punkt. Nej, fordi dit gamle parti, Venstre, de arbejder med Pia Kjærsgaard og hendes parti. Ja, det er frygteligt. Ja. Det er aldrig sket i min tid. Så derfor var vi sikkert heller ikke kommet i regering dengang. Det er så den anden side af sagen. Men selvfølgelig er der også i Venstre delte meninger om det. Du har en liberal fløj, og du har en mere pragmatisk fløj. Jeg tilhører den mere liberale fløj. Det har jeg altid gjort. Du er liberal? Ja. Hvad er det at være liberal? Det at være liberal, det er jo... Vi har ikke så mange liberale på Island. Det er ikke sådan... det har I da. De kalder sig måske bare noget andet. Men det at være liberal i min optik, det er at vise åbenhed og frisind. Og stole på det enkelte menneske, vil give det enkelte menneske så meget frihed som overhovedet muligt. Tro på, at det er det, der kommer det bedst mulige ud af. Og så samtidig vise en åbenhed over for omverdenen. Ikke at sige, at alt er ligegyldigt, fordi så bliver det ligegyldigt. Men at vise den åbenhed, at man ikke er bange for at lære noget og hente noget udefra, samtidig med, at man skal stå ved sine egne værdier. Det mener jeg, det er de elementer, der indgår i det at være en ægte liberal. Du kommer til Island hvert år, går du? For at fiske? Ja. Det gør jeg. Og nyde den islandske natur, og nyde de islandske mennesker, som jeg egentlig har lært at sætte meget stor pris på. Ja. Og du kender mig på Island, og du er en af de mennesker, som kan udtale navnet på den vores berømte vulkan. Ja, Eyjafjallajökull, det har jeg øvet mig på. Og det var dengang, hvor Eyjafjallajökull i begyndelsen truede en af de fiskeelve, hvor jeg har haft virkelig store fangster, nemlig nede ved Rangá. Men jeg holder meget af at komme til Island og fiske. Og til sommer, der skal jeg til Langá igen, og det glæder jeg mig voldsomt til. Og der skal jeg fiske med en, som jeg har stor beundring for, og som jeg har set stå og hale laks op ved halen og smide på land, nemlig jeres gamle præsident Vigdis. Ja. Hun er fantastisk. Og det er altså sådan noget, der gør en rejse til Island til noget ganske særligt. Så Uffe, mange tak for at tage imod os her i dit hjem.